Hej og velkommen tilbage. I dag har jeg en lille opfølger på den video, jeg lavede for noget tid siden, som hedder Top 10 makeup produkter under 100 kroner. I dag vil jeg lave tilsvarende bare med hår, kropsplejeprodukter, hudplejeprodukter og sådan nogle lidt tilfældige produkter. Fordi der var mange, der spurgte om det. Så jeg har selvfølgelig samlet mine favoritter under 100 kroner sammen. Og det er faktisk sværere, end jeg lige regner med, fordi der er godt nok mange ting, der koster over 100 kroner. Der er mange shampooer, der bare koster over 100 kroner. Men jeg synes, jeg har fundet et rigtig godt udvalg af produkter, jeg bruger til daglig, og som koster under 100 kroner. Jeg tror, jeg vil starte med hudpleje. Og den første ting, jeg har her, er en maske. Og det er fra Lush. Det er deres Mask of Magnanimity. Og det her, det er en lerbaseret maske med skrubbekorn i. Jeg bruger ikke skrubbekornene, fordi jeg kan ikke lide manuel ansigtsskrubbe. Men jeg kan godt lide selve masken, fordi jeg føler, at den renser godt ud i min hud, og den udbalancerer min hud, så den ikke producerer lige så meget olie, når jeg bruger den. Jeg kan også rigtig godt lide, at der er lidt mint i, så den køler huden rigtig godt. Den her kostede omkring 40 kroner, da jeg købte den i England. Du kan få Lush på Lush hjemmeside, det er bare lush.co.uk. Så kommer du ind på den engelske hjemmeside, og det er der, det er billigst. Men i hvert fald, du kan købe Lush over nettet, og hvis du går og tænker på at prøve noget fra Lush, så vil jeg helt klart anbefale den her maske, fordi jeg synes, den er super god og super effektiv. Næste hudplejeprodukt er min Bioderma, og den her kan du altså også få på nettet. Den fås på forskellige hjemmesider, inklusive eBay. Men jeg anbefaler, at du køber den fra en fransk apotekerhjemmeside. Jeg har anbefalet det før. Der findes også tyske apotekerhjemmesider, som har den her. Det er bare at google det og så finde det billigste alternativ, men jeg elsker den her. Jeg bruger den hver dag til at fjerne min makeup med. Den er super, super billig, super effektiv. Jeg gav 75 kroner for den her store flaske. Jeg købte den i en pakke med to, og den kostede 150 samlet, det vil sige 75 kroner per flaske. Jeg synes, det er en super god pris for et produkt, der er så effektivt som det her. Det er parfumefrit, det er effektivt, og det er meget mildt mod huden. Så har jeg en række hårprodukter, jeg gerne vil snakke om. Og det første er en hårmaske, og det er Matas Vitamin Hårmaske. Det her, det er altså en lille perle. Normalt er jeg ikke super vild med Matas hårpleje, men jeg synes, den her er rigtig, rigtig god. Jeg købte den på tilbud engang til 27 kroner. Jeg mener, den koster 47 normalt, men Matas striber er stort set altid på tilbud, så det burde være muligt at finde den rigtig billigt. Det her, det er en god hårmaske. Den er forholdsvis let, men den efterlader ikke mit hår fedtet. Den efterlader mit hår velplejet. Jeg har faktisk brugt den i dag, og jeg synes bare, den får min hår til at se rigtig, rigtig fint ud. Jeg har næsten brugt den op. Nå, der sad et hår. Det lavede vi bare som om I ikke så noget til. Jeg har næsten brugt den op, og jeg synes bare, det er en ganske udmærket hårmaske. Især hvis du er på et budget, så kan du også godt få velplejet hår alligevel. Tjek den her ud. Et andet hårprodukt, som faktisk også er fra Matas, er fra deres nye hårstyling-linje, og det er deres Volume Booster. Jeg lavede en anmeldelse af den her serie tilbage for 100 år siden. Hvis der er nogen, der har lyst til at se en gammel video, så linker jeg den ned i beskrivelsesboksen. Men det her, det er sådan en hybrid mellem en tørshampoo, en hårspray og en volumepulver. Det er en pulver, som du sprayer i håret, og så kører du lige dine hænder rundt, arbejder det rigtig godt ind i hovedbunden, og så løfter den simpelthen håret ved rødderne, så det ser ud, som om du har større hår. Fordi den er en pulver, så har jeg det også lidt, som om den suger noget af det olie, der kan sidde inde ved hovedbunden. Problemet er bare, at nogle gange så føler jeg faktisk lidt den for mit hår til at føles lidt mere beskidt, end det egentlig er. Men det er nok, fordi jeg ikke er vant til at bruge hårstylingprodukter særlig meget. Jeg bruger aldrig noget i mit hår andet end olie og varmebeskyttelse. Og så selvfølgelig shampoo og balsam, ikke? Men nogle gange så kan det godt få mit hår til at føle lidt sådan klistret. Men man kan ikke se det overhovedet, så det er kun en følelse, jeg har. Jeg synes i hvert fald, at den her er rigtig, rigtig god, hvis du mangler lidt ekstra volumen i håret. Jeg kan godt lide det de dage, hvor jeg faktisk lige har vasket mit hår. For nogle gange så har det med at klaske lidt sammen op ved rødderne. Fordi det er helt rent og ikke rigtig har noget tekstur endnu, så er den her rigtig god. Sidste hårprodukt er en tørshampoo, og jeg bruger sjældent tørshampoo, men når jeg gør, så er det den her, jeg bruger, og den er fra Batiste. Det her er bare den lyserøde version. Jeg tror kun, det er duften, der er forskellen på de forskellige, jeg er ikke sikker. Men jeg købte den her for en 20 i London. Jeg ved, du kan få den inde på asos.com, der koster den 40 kroner. Det er jo heller ikke særlig slemt for et produkt, der er så godt som det her. Den giver god volumen til håret, den
den absorberer alt den olie, du må have i hovedbunden, og den er rigtig, rigtig nem at bruge. Den efterlader ikke noget hvidt skær i mit hår. Jeg skal ikke kunne sige, hvorvidt den vil gøre det, hvis du er brunette, men der har de også en version til brunt hår, hvis du godt vil prøve den alligevel. Jeg synes, det her det er et rigtig, rigtig udmærket produkt, og så er det til en god pris. Så har jeg to kropsprodukter, jeg gerne vil snakke om, og det ene, det er måske ikke helt i sæson lige nu, men det er en solcreme, og det er fra Garnier. Det er deres Ombre Solaire Light and Silky solcreme, det her det er med faktor 15, og det er den solcreme, jeg køber år efter år. Den er så let i konsistensen, men jeg bliver alligevel aldrig nogensinde solskoldet, når jeg bruger den her. Den trænger rigtig hurtigt ind, den har en behagelig duft, den har en god pris, og den fås med forskellige faktorer, alt efter hvor høj beskyttelse du vil have. Jeg har bare valgt en medium, fordi herhjemme føler jeg ikke, at jeg har brug for så meget mere. Og den er suveræn nem at bruge. Jeg er virkelig glad for den her. Jeg synes, det er den bedste solcreme, jeg har prøvet. Jeg kan godt lide, at den er meget let i konsistensen, fordi jeg hader at ligge i solen og svede, og så samtidig have et lag ordentligt fed creme på. Og det er der, den her kommer ind i billedet og redder min dag, når jeg er på ferie eller bare har lyst til at ligge og solbade udenfor. Hvis du ikke har prøvet den, så kan jeg klart anbefale den, fordi det er et rigtig godt budgetvenligt alternativ til en god solcreme. Næste produkt, jeg gerne vil snakke om, er en body lotion, og den, jeg har her, er fra Matas, og det er deres Avocado Body Lotion. Du skal ikke tage dig af, at den mangler pumpen, vi har været op at slås. Det gode for den her er, at den let konsistens, lidt ligesom den solcreme, jeg snakkede om før. Lige den her model er parfumefri, hvilket jeg godt kan lide, når jeg skal smøre hele min krop ind i det. Den trænger rigtig hurtigt ind og efterlader huden meget velfugtet. Den koster kun, er det 40 kroner? Jeg ved i hvert fald, at den er på tilbud lige nu. Super, super gode. Der er med forskellige dufte, hvis du godt kan lide, at der er duft i din body lotion. Jeg er ekstra glad for den her model, fordi den er parfumefri. Den er billig, og den gør sit arbejde præcis, som den skal. Det er heller ikke sådan en body lotion, der sidder ude på huden i 100 år, så man kan komme hurtigt i tøjet, efter man har været i bad og brugt den her. Jeg er meget, meget glad for den. De tre sidste produkter, jeg har, falder under kategorien tilfældig. Og det første, jeg gerne vil snakke om, er en makeup børste, og det er fra Real Techniques. Hvorvidt den her er under 100 kroner eller ej, kommer lidt på kursen på pundet. Og jeg køber den her, jeg køber Real Techniques via engelske hjemmesider, og hvis pundet er højt, så er det, kan det godt snige sig over 100 kroner. Hvis kursen er lav, så kan du altså også få den her under 100 kroner. Du må lige tjekke kurserne ud en gang imellem, hvis du skal ind og shoppe på engelske hjemmesider. Det her det er min yndlings foundation børste. Det er den her, hedder Expert Face Brush, og den er så nem at bruge. Den er meget, meget nem at arbejde med, og den arbejder foundation hurtigt ind i huden, også selvom den har et forholdsvis lille børstehoved. Den har meget tætte hår, så du får god dækning ud af den, og jeg bruger den hver eneste dag. Jeg elsker den. Jeg tror faktisk, jeg foretrækker den her over min beauty blender, mest fordi den her er hurtig at bare bruge. Min beauty blender skal jo gøre våd og alt muligt, for jeg lider hårdt, var. Men jeg bruger stort set den her hver dag. Det er en børste med god tyngde i, og den er rigtig, rigtig god kvalitet. Så hvis du er på udkig efter en prisvenlig, god foundation børste, så tjek den her Expert Face Brush ud. Til at vaske min makeup børster igen, har jeg faktisk også et godt budget. Og det her er faktisk en rimelig ny tilføjelse til min samling. Jeg købte den i starten af august, og det gjorde jeg inde i København i den butik, der hedder And Other Stories. Og det er Dr. Bronner's Magic Soap, og den her den er med tea tree, det vil sige, den har desinficerende egenskaber. Jeg bruger den her til at vaske min makeup børster med, jeg vasker min beauty blender med den. Den kan bruges til alt muligt forskelligt. Du kan også bruge den som shower gel eller som shampoo. Det tror jeg nu ikke, jeg vil gøre, fordi den efterlader børstehårene meget, meget rene, så jeg tror simpelthen, den ville tørre mit hår ud. Den fås også i en mild version, men jeg synes, at ideen om tea tree i produktet var rigtig, rigtig god, så jeg købte den med tea tree, og den vasker mine børster så nemt. Det er den bedste børsterens, jeg nogensinde har prøvet. Den skyller det hele ud rigtig, rigtig hurtigt, og jeg hader at bruge lang tid på at vaske mine børster, så jeg er virkelig glad for, at jeg fandt den her. Jeg mener, den kostede 75 kroner. Det sidste produkt, jeg gerne vil snakke om, er en neglelakfjerner, og det er fra Sephora, og det er den model med svampen i. Det er den første af den her slags, jeg har prøvet. Så sådan her ud, der er en svamp nede i, og så er der væske i svampen. Så du stikker faktisk bare fingeren ned, kører den rundt et par sekunder, og når du tager den op igen, så er alt din neglelak fjernet. Jeg kan rigtig godt lide, hvor nemt det er. Jeg er meget doven, når det kommer til sådan nogle ting. Det gider jeg virkelig ikke bruge særlig lang tid på, og der er det den her, den er rigtig smart. Selve neglelakfjerneren dufter dejligt, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Jeg hader lugten af neglelakfjerner. Og den her, den er ikke lige så slem som eksempelvis Matas, den parfumefri. Jeg kan slet ikke have den lugt. Den her er noget bedre, og den er rigtig, rigtig, rigtig hurtig og effektiv at bruge, og jeg kan klart anbefale den. Jeg mener, den koster 70 kroner.
Hvilket på sin vis også er lidt dyrt for en neglelakfjerner. Men jeg tror måske godt, at man kan fylde den op igen, når selve væsken er brugt op, hvis svampen altså ikke er fuldstændig smadret. Det må jeg lige melde tilbage om. Så langt har jeg ikke kommet nu. Jeg har stadig langt største delen tilbage, og jeg har så brugt en godt stykke tid efterhånden. Det var mine top 10 produkter under 100 kroner, når det kommer til hud, hår, krops og random pleje. Jeg håber, du kunne lide videoen og måske fik nogle gode idéer til budgetvenlige tilføjelser til din egen samling, hvis der nu var noget, du var på udkig efter. Jeg håber, du kunne lide videoen. Tak fordi du så med. Stay beautiful. Hej.